Det første modul, jeg skal snakke om her, jeg skal lige sige, at når jeg kører i det her presentation mode, så kan jeg ikke, så kan jeg ikke se, om der er nogen, der chatter derinde, eller skriver noget i chatten. Så, så enten unmute, hvis I vil sige noget, eller hvad hedder det, eller unmute, hvis I ser, at der er andre, der har skrevet et eller andet, så siger det lige et spørgsmål, så skal jeg nok lige samle op undervejs. Jeg har som sagt 20 minutter til at snakke om autopilot, og jeg vil egentlig gerne nøjes med at snakke om hvad der er nyt og så videre. Men jeg går lige over i det her presentation mode igen, så jeg lige kan lige se chatten herinde. Er der nogen af jer, der aldrig nogensinde har hørt om autopilot før, eller ved hvad det er for en størrelse? Er der nogen af jer, der bruger autopilot i dag? Nej, det ved godt, det er svært at komme med sådan en reaktion, men pyt, det er også okay. Jeg tager udgangspunkt i, at de fleste de har en basisforståelse for, hvad autopilot det er for noget. Jeg har som sagt noget med 65 slides eller sådan noget omkring autopilot, så jeg skal nok få det kortet en lille smule ned. Men jeg vil lige alligevel lave en lille introduktion til lige, hvad er det er for noget, og hvad er det for nogle scenarier, vi skal bruge det til, i stedet for bare at være enige i, hvad der er nyt. Traditionel Windows deployment har jo altid fungeret på den her måde med, at vi har bygget et custom image og slettet alt, hvad der var på maskinen, og har lagt vores business applikationer ned i den osv. Men i bund og grund har det jo egentlig bare været en fordyrende omkostning, der ligger ved egentlig at tage et image, der ligger på en maskine, som egentlig fungerer ganske fint out of the box, optimeret med driver osv. fra hardwareproducenten. Og så prøver vi egentlig at se, om vi kan gøre det bedre, end de kan. Det er noget, der kræver tid, og det er noget, der kræver noget infrastruktur, og det er noget, der kræver selvfølgelig også nogle penge og noget at vedligeholde. Og det er egentlig det, som Microsoft har forsøgt at gøre op med autopilot. Så i stedet for at gøre det her, hvad vi traditionelt set har gjort, jamen, så vil vi egentlig bare tage en PC, pakke den ud af kassen, og så egentlig modificere den, som den er, og måske opgradere den rent licensmæssigt fra en Pro til en Enterprise, eller fra en S-version, hvis det er det, vi har købt. Og så egentlig lige så stille gør den klar til brugeren med applikationer, settings og data osv. Lidt på samme måde, som vi egentlig har vendet os til at gøre med vores mobile enheder. Så det er egentlig det, der ligger bag hele det her Windows Autopilot. Der er nogle helt klare fordele ved det. Alt det her med driver og images osv., det er noget, som vi ikke skal bruge så meget tid på længere. IT behøver teknisk set ikke at røre ved enheden længere, inden den rammer slutbrugeren. Det overordnede mål, det er, når ligesom at det hele det kommer i mål, jamen, så er det egentlig lagt op til, at man køber sine devices hos sin IT-leverandør, og så bliver de automatisk registreret i autopilot, når man åbner dem. Så bliver de helt automatisk rullet ud til den person, som skal have det. Lidt på samme måde, som vi kender det fra DEP, fra for eksempel iOS-enheder, hvor hvis vi køber vores iOS-enheder via DEP, jamen så bliver de automatisk enrollet ind i virksomheden og får settings og applikationer og så videre på. Hele supportdelen er selvfølgelig også en lille smule anderledes, i og med at hvis en PC den lige pludselig skal have lidt... Hvis den skal reinstalleres, jamen så er der en reset-funktion, og indtil den nyeste version af Windows næsten blev frigivet, jamen så var det noget, der foregik ude på maskinen, men efter 18.09 er det faktisk noget, der kan køres centralt fra, sådan at vi egentlig kan resette et device remote fra. Det kræver selvfølgelig, at den fungerer så meget, at vi kan tage fat i den, og hvad hedder det, og så få den re-enrollet ind i vores autopilot og så videre. Alt det her med, hvordan maskinen nemlig bliver sat op, det vil jeg ikke bruge ret meget tid på, det er lidt det, vi har kunnet tidligere, men i bund og grund, så er det her egentlig processen. Vi har en PC, der kommer direkte fra leverandøren, så kommer der software, indstillinger, patches, funktioner, data osv., og så er brugeren egentlig klar til at bruge PC'en efter forholdsvis kort tid. Alt det her, det skal selvfølgelig foregå fuldstændig automatisk. Jeg vil ikke lave en demo af den enkelte, hvad hedder det, udrulning, for det er lidt ligesom det, vi har kunnet alting. Processen registrerer enheden. Det kunne være nogen, I havde i forvejen. Det kunne også være nogen, der blev købt. Så assigner man en profil til de her devices. Det kommer vi også ind på i forhold til, hvad der er nyt. Sådan at vi kan kigge lidt på, hvad vi kan gøre ved den her, hvad det her device. Altså, hvad skal automatiseres, og hvordan skal den sættes op. Og så skal devices selvfølgelig ud til brugeren.
En af de ting, som der har været rigtig meget fokus på igennem ja, mange år faktisk efterhånden, det er, at Microsoft har haft rigtig mange steder, man kunne gøre de samme ting. Og nu er vi, når vi snakker import af Windows Autopilot devices, jamen, så er der egentlig fire forskellige steder, vi kan håndtere det her. Almindelige slutkunder har selvfølgelig ikke adgang til partnercenteret osv., men de tre andre er faktisk noget, som de har adgang til. Men fælles for de her løsninger her, det er, at Microsoft nu er rimelig klar i spyttet og har sagt, at jamen, hvis man er en enterprise organisation, og har Intune og så videre, jamen så er det herinde fra Intune-portalen, man egentlig skal gøre det hele. Der har været sådan en overgangsfase, hvor man ikke har rigtig kunne gøre det hele, hvor man skulle rundt og gøre noget nogen steder og sådan noget. Det har været sådan lidt en forvirrende og irriterende proces, man skulle igennem, men det fungerer faktisk rigtig fornuftigt nu. Nu behøver man ikke at være andre steder end i Intune-portalen. Processen består af de her tre steps. Registrering af devices. Rigtig mange hardwareleverandører i dag er understøttet. Dell havde jo ellers meldt ud, at de først ikke rigtig ville med på banen på det her, men de kom på andre tanker. Og ikke nok med, at de er kommet på andre tanker, så er de faktisk meldt ud, at de registrerer de her devices gratis mod nogle af de andre, der tager et lille fee for at gøre det. Så det ser faktisk rigtig fornuftigt ud, så Dell gik faktisk fra at være, synes jeg, lidt bagerst i bussen til lige pludselig at være forrest i bussen. Så. Men som I kan se, så er der fem major hardware leverandører, der understøtter det i dag, og der er et par stykker mere på vej. Så hvis I har nogle hardware producenter, der ikke står på den her liste her, jamen så hører I nok stadigvæk til manuel import. Godt. Når vi så har fået importeret de her devices her, så skal vi have signet de her profiler her. Og profilerne er jo i bund og grund egentlig bare det, der gør, at vi ikke bliver spurgt om så meget, når maskinen nemlig er gjort klar. Der er kommet en række forbedringer, blandt andet med native encryption for ikke administrative brugere og så videre. Det kræver godt nok, at man kører 18.09 på mange af de her funktioner. Det gør også, at inden I kan få leveret de her devices fra jeres hardwareleverandør, så går der selvfølgelig lige lidt tid, inden de bliver shippet med 18.09. En anden ting, som der har været rigtig stor efterspørgsel for, det har været muligheden for at kunne navngive klienterne. Man kan sige, at der sikkert være nogen af jer, der har en navnestandard i dag, som ikke lige nødvendigvis dykker ned i det her. Men det, der egentlig er hensigten, det er egentlig, at man på et tidspunkt kan komme til at lave det via et script. Og et script kan jo i bund og grund godt være et SQL, eller en del af et SQL query, hvor man egentlig kan have en database med nogle fortløbende numre og noget, hvor man så kan begynde at lave et eller andet. Microsoft har set simpelthen så mange forskellige måder, folk de navngiver de her PC'er på, så det har været umuligt at opfylde dem alle sammen. Så de her helt basale nogen kommer out of the box, og så det her med scripts her, det kommer lidt senere. Så det ser vi rigtig meget frem til. En af de ting, der har været en kæmpe udfordring indtil nu, det har været, at man skulle assigne de her profiler til hver device, efter de er blevet importeret. Og hvis man har købt en palle med 1000 PC'er eller 100 PC'er fra sin leverandør, og så efterfølgende skal sidde og assigne de her profiler til dem alle sammen, det har været lidt op ad bakke. Så nu har vi mulighed for at kunne gøre det her via grupper. Og i bund og grund, så kan man egentlig bare lave de her grupper dynamisk inde i sit Azure ID, hvor man egentlig, bare siger all autopilot devices. Det er sådan, at alle devices, der bliver importeret i autopilot, de har en bestemt tag, som man egentlig kan spore. Man kan også bede om at få hardwareleverandøren til at tilføje købsordre eller device tag eller et eller andet. Og så er det egentlig bare på baggrund af det. Så det eneste, man egentlig behøver at gøre, det er egentlig at lave de her dynamiske grupper og assigne en profil til dem. For rigtig mange virksomheder, så er det den samme profil, som de kommer til at køre med på dem alle sammen. Der er lige sådan en klik-demo her. Jeg tænkte, det var hurtigere end at sidde og lave det selv. Så det stjal jeg lige fra Ignite-slidet af. Men som I kan se her, så er det egentlig ret enkelt at lave de her security-grupper ind i Azure AD. Og membership group, dynamic device, og så kommer der så et eksempel her på en query,
hvor man kan se her, at device ID contains den her variabel, som i bund og grund er det samme som alle, der har der er importeret som autopilot, de kører med. Og det er egentlig i bund og grund det, og efter lidt tid, så står de her grupper automatisk og opdaterer, og så vil I kunne se, at alle de maskiner, som I har købt på den her måde her, de er blevet importeret automatisk ind, enten som serienummer eller et eller andet. Det, der sker med det her navnestandard her, det er jo egentlig, at maskinen hedder jo et eller andet desktop bindestreg, et eller andet random, som I kan se i nummer to eksempel. Hvis man vælger at apply en navnestandard, så sker der det, at når device'et bliver registreret ind i autopilot, jamen så vil den omdøbe maskinen, og dermed vil den selvfølgelig også forvente, at den bliver genstartet. Men hvis man ikke nødvendigvis giver den et nyt navn, så kræver den faktisk ikke en genstart. Godt. Købs ID, det er lidt det samme. Jeg vil ikke vise den også. Assigning profile er egentlig også utrolig enkelt. Det er ligesom det har været før. Nu kan vi bare assigne vores grupper i stedet for at assigne vores devices direkte. Og det er egentlig det, der ligger i den her klikvideo her. Så det er en lille ting, men det er en stor ting i forhold til den administrative del af Windows Autopilot. Når vi så har fået alt det her sat op, jamen så er vi klar til at rulle vores devices. Og det fungerer egentlig ret enkelt. Vi konfigurerer vores profiler. Profilerne synkroniserer ud til Autopilot. Hardware-leverandørerne registrerer vores device ID direkte i Autopilot, og så bliver de assignet og synkroniseret. Og så bliver de shippet til endbrugeren, som så starter maskinen, og hele den her self-deployment-proces går i gang, og så er det egentlig det. Groft sagt, så skal vi køre 17.03 eller nyere, det er der forhåbentlig ikke nogen, der ikke gør alligevel, og så skal vi have nogle licenser. Teknisk set, så skal vi både have en Azure AD Premium licens, og vi skal have en Intune licens. Azure AD Premium licensen er simpelthen brugt for at kunne lave det her autoregistrering og auto-enrollment af devicet. Så, og det kan købes på rigtig mange forskellige måder, og her er en række eksempler på, hvordan de her licenser de kan købes. Der er nogle ting, der skal konfigureres for at få det her til at virke. Der er noget, der skal konfigureres én gang, blandt andet det her MDM-enrollment osv. I Azure ID og i Intune, der er der nogle ting i forhold til, at vi skal beslutte os for, om vi vil have den her status page på. Status pagen er egentlig bare det, der skjuler brugerlogon og desktopen og sådan noget, indtil at devicet ligesom er konfigureret færdigt. Der er faktisk også kommet en ny mulighed nu her, den nederste her under Intune, som I kan se, så er der nu mulighed for, at vi kan sætte en blokering op, sådan at folk ikke selv kan enroll deres devices, medmindre de er registreret i Autopilot. Det har været et ønske fra nogle kunder, så det er også kommet med nu her. Så hvis man har det ønske og behov, jamen så er det også, så er det også på plads. Selve enrollment status pagen, den ser sådan nogenlunde sådan her ud. Den står ligesom at køre. Det kræver også, at man kører en hvad hedder det, og er det 17.09. Før 18.03 faktisk, før at den her del her, den virker, som den skal. Og det står også hernede i bunden her. Og hvad hedder det? Og det betyder, at hvis I har nogle maskiner, der rent faktisk er leveret med en ældre Windows-version, jamen så vil det her ikke virke, når det er sådan, at de bliver auto-enrollet. Så det er en god idé lige at have det med, når man bestiller de her devices, så de som minimum skal leveres med en bestemt Windows-version. Der er også nu mulighed for at lave unlock af Windows 10S, hvis man har det behov. Godt. Jeg vil ikke vise den her enrollment status page, den er egentlig ret kedelig. Nu skal jeg lige se, hvor meget tid har jeg brugt. Jeg har delen med brugt 10 minutter, det er godt nok. Så kører vi lige tilbage igen, så kan jeg godt nå det, jeg gerne vil nå. Jeg skal lige se, at min mus den fungerer ikke lige helt som forventet. Sådan. Der er de her forskellige scenarier, som er tilgængelige lige nu. User-driven mode, det er det, vi har kendt i et stykke tid, og det var også det, der blev annonceret til Ignite sidste år. Det der så også har været, det er, at vi har haft mulighed for at lave det her lokal reset af devicet. Og det der så er i public preview nu, det er, at vi kan lave den her remote reset, som kræver 18.09. Og man kan sige, indtil Microsoft ligesom trak den tilbage igen, jamen så er der ikke så mange, der måske har haft mulighed for at lege og teste lidt med den.
Og så er der kommet noget nyt, som egentlig er super interessant, det der hedder self-deploying mode, hvor man ikke behøver at logge ind på devicet. Det kan for eksempel være maskiner, der står som sådan noget infoskærme, eller fælles PC'er, eller på skoler, eller et eller andet sted, hvor devicet ikke er låst til en enkelt bruger, eller ligesom er forbundet til en enkelt bruger. Der er der egentlig ikke nogen grund til at bede om, at brugerne de logger ind. Så der kan man egentlig bare knalde et kabel i, og så rulle devicet. Det kræver i dag et fysisk kabel, før det her det virker, fordi at ellers så vil den jo skulle connecte til noget wifi og sådan noget, og den del kan man ikke rigtig automatisere på nogen måder. Men hvis man sætter devicet i et stik med et fysisk kabel, jamen så kan den her rulle hele vejen til mål. Så er der noget, der ligesom ikke er helt ude endnu, men som stadigvæk ligger i preview, og det er det, der hedder Azure AD Hybrid, eller Hybrid Azure AD Joint med, i forhold til Intune Enrollment. Det har været et stort ønske for rigtig mange virksomheder. Og at man både kunne joine, Intune, og samtidig være i Azure AD, eller undskyld, Azure AD, og samtidig også kunne joine til vores on-prem AD. Fordi at mange virksomheder stadigvæk har nogle afhængigheder i forhold til deres on-prem AD. Jeg vil godt lige understrege her i den her sammenhæng her. Nu var jeg så heldig, at jeg fik lov til at stå på den her RSD Expert stand over til Ignite. Og jeg tror, at 9 ud af 10 spørgsmål, der kom alle sammen, det var nøjagtigt de samme spørgsmål. Det var, kommer SSM til at dø, og kommer Intune til ligesom at tage over på de her ting her, og det her autopilot. Hvordan, vi kan ikke køre autopilot og så videre, fordi at vi stadigvæk har on-prem ressourcer. Hvis man sætter autopilot devices op og ruller autopilot devices og har enablet det, der hedder device write back i sit Azure AD, så har man faktisk stadigvæk adgang til, til de interne server og så videre, man har, så fremt at det understøtter Kerberos. Det er sådan, at selvom I nøjes med at joine jeres maskine til jeres Intune og til jeres Azure AD, så er det jo den samme identitet, fordi brugerens identitet er født nede i jeres on-prem AD og synkroniseret op i Azure, så det er den samme. Og device, som I så har registreret i jeres Azure AD, bliver synkroniseret ned on-prem. Det er bare et flueben, man lige skal sætte. Og det betyder egentlig, at når den her PC her, som man så har rullet i ren cloud, kommer ind på det lokale netværk, så kan man stadigvæk tilgå filserver og printserver og SQL-server osv., så længe at man tilgår de her services i brugerens kontekst. Der er nogle udfordringer engang imellem, hvis det er, at man skal have maskinen til at tilgå. Det kan også godt være, at man har en eller anden gammel AS400-server eller et eller andet, som står og agerer Samba-server over i et hjørne derovre, som man har behov for. Jamen, så har man heller ikke helt de samme muligheder, som man ellers ville have. Men jeg vil virkelig anbefale jer at gå i gang med at prøve at teste det her, og så finde ud af, om det er noget, der fungerer for jer. Fordi for i rigtig mange scenarier, så virker det faktisk uden det her Azure AD Hybrid Join. Og jeg vil understrege, at jeg synes, at Hybrid Azure AD Join i forhold til Intune og Autopilot, det er bare et skridt, fordi vi ikke rigtig føler, at vi kan komme hele vejen endnu, fordi der er nogle scenarier, vi ikke kan enable. Så prøv det andet først, men jeg skal nok lige forklare, hvordan man sætter det her op, og hvordan det fungerer. Så er der noget omkring existing devices, det vil jeg ikke bruge så meget tid på, fordi det er noget med, hvordan man kommer fra Windows 7 til Windows 10 og sådan noget. Jeg tænker, det er, jeg synes, det er noget fjollet, noget de har lavet, men det må de selv om. Jeg synes, der er så mange ting i processen i at gå fra Windows 10 til Windows 7, at der ville jeg nok egentlig vælge at starte forfra alligevel, hvis det var mig, der skulle rådgive i den sammenhæng. Autopilot Reset, det vil jeg ikke bruge så meget tid på. Det er egentlig ret enkelt. Det er en preview-funktion, der er kommet, hvor at man kan gå ind og resette devicet, og så ruller den op i autopilot igen. Det er ikke bare et reset, det vil sige, at det er et autopilot reset. Så når den kommer op igen, så kører den udrulningsprocessen igennem, ligesom den har gjort tidligere. Hybrid Azure AD Join. Hvad er det for noget? Vi har snakket lidt om det før, eller lige før. Det her med at være joined til vores on-prem AD, samtidig med at devicet er registreret i Azure, også tidligere omtalt som det, der hedder DJ++, eller Domain Join++.
hvis I allerede kører jeres Office 365 og allerede har, hvad skal man sige, sat AD Connect og så videre op, så er der en stor sandsynlighed for, at I allerede har sat det her op. I kan se det på jeres Windows 10 devices inde i jeres Azure. Hvis de kommer med derop, og de hedder Hybrid Azure AD Joint, jamen så er det her formentlig konfigureret korrekt. Lidt omkring design notes, hvis det er sådan, man gerne vil det her, jamen der er nogle ting. I bund og grund, så vil vi gerne gøre nøjagtigt det samme, som vi kan med almindelig autopilot. Vi vil gerne, at brugerne ikke får så mange spørgsmål, og vi vil gerne kunne styre, om de skal være standardbrugere eller adminbrugere osv. Og det er egentlig det, vi kan med det her. Og det er i bund og grund så enkelt, som det er listet lige her. Det, der er i det, det er, at det fungerer på den måde, at når en maskine bliver joinet til jeres Intune, eller undskyld, til jeres Azure AD, og bliver enrollet i Intune, så får den, så vil Intune kommunikere med jeres on-prem AD og lave det, der hedder en OJ-blob, eller en offline domain join blob, som i bund og grund bare er den kommando, I ser her nede i bunden. Altså offline domain join betyder jo egentlig bare, at nu kan den her maskine, hvis den kommer med de her informationer, så kan du egentlig godt joine vores domæne. Og man kan egentlig bare gemme det ud i sådan en provisioning-fil her. Men det, der egentlig reelt sker, når man får det her til at virke med autopilot, det er, at man installerer en connector nede på sin domain-controller, som taler med Microsoft Intune. Og det vil sige, når Intune den så ligesom registrerer et nyt device, jamen så fortæller den her connector, at det her device vil gerne joine jeres on-prem AD, når den engang kommer online. Og det betyder egentlig bare, at den her offline domain join proces, eller de her OJ blobs, bliver genereret automatisk. Så det er egentlig så simpelt, som det overhovedet kan være. Der er sådan en illustration af her, hvordan det virker. Maskinen bliver joinet til autopilot og efterfølgende registreret, så bliver den MDM enrollet ind i Intune. Intune connector til jeres on-prem AD via den her offline domain join connector, og der bliver oprettet hele den her OJ blob og så videre, bliver sendt tilbage til Intune, bliver sendt ned til devicet. Og når så devicet, det behøver ikke at være lige nu, det kan godt være, at den sidder ude på nettet, eller derhjemme, eller på en café, eller det kan også være, at den er der med det samme. Når devicet så er lokalt på jeres netværk, jamen så vil den tage fat i jeres domain controller og færdiggøre den her domain join proces. Og så er den egentlig fyldestgjort, hvis man kan sige det på den måde. Og så kan den få GPU og så videre. Den her setting her, hvis I går ind og kigger i jeres tenant nu, så kan I ikke se den her setting her. Den er kun i preview tenants på nuværende tidspunkt. Men hvis I kigger i jeres domæne, så har I formentlig kun en, der bare hedder Azure AD Join. Men der kommer den her funktion, der hedder Hybrid AD Join. Og så skal man installere den her connector. Slut. Det er det eneste. Der er ikke mere i det end det. Så hvis nogen af jer går og venter på det, så er det lige på trapperne. Der er sådan en demo af det her, det vil jeg ikke rigtig tid på. Jeg skal lige se, hvordan det ser ud med min tid. 29. Jeg må nok hellere sige, at det var det. Jeg hopper lige tilbage til spørgsmålene her. Godt. Er der nogen spørgsmål på nuværende tidspunkt i forhold til autopilot? Eller bare nogle kommentarer til et eller andet? Jeg ved godt, det går lidt hurtigt, men jeg prøver også bare på at få det bedste med. Hvad står der her? Så den her kunne løsning. Essential Experience Server. Small Business Server. En hybrid løsning, der tilbyder både AAD og Intune. Vil autopilot fungere med dette? Ja, det vil det. Fordi at i bund og grund, så er der ikke noget, der ligesom binder den til. Det er ikke noget, jeg har testet. Det er heller ikke noget, jeg har set. Men jeg kan ikke se, at der skal være nogen som helst ting i det, der gør det, fordi offline domain join er jo egentlig noget, du bare kan køre i en almindelig kommando, så hvis AD fungerer på samme måde, så vil det fungere. Så mit umiddelbare svar, uden at jeg vil lægge hovedet på blokken, det er ja, men jeg kan ikke se, at der skulle være nogen ting, der skulle forhindre det. Super. Men det vigtigste, det er egentlig, at
Hvis det, altså langt de fleste af jer, og især i sådan nogle måske SPS-miljøer her, vil jo primært kun have Windows-server alligevel. Og hvis I alligevel kun har Windows-server, så vil jeres, alle jeres services med langt, langt, langt overvejende sandsynlighed egentlig understøtte Kerberos fuldt ud, og dermed vil I bare kunne køre. Vi har lige migreret en mindre kunde på omkring 40 brugere her for 14 dage siden, hvor vi flyttede det hele fra et rent on-prem til et rent cloud-miljø, hvor vi ruller maskinerne med autopilot og Intune og så videre. Det er stadigvæk hybrid, de har stadigvæk deres server stående on-prem, men selve domain-joinet af maskinerne, det foregår kun i Azure. Og så har de device right back på, så de kan stadigvæk tilgå deres fileserver, deres printserver, deres Navision-server og deres SQL-server og så videre. Det virker altså upåklageligt. Den eneste udfordring, der reelt er lige pt, det er, at der nogle gange kan være et gap mellem de policies, som man plejer på sine devices, hvor at der måske ikke er helt de samme ting. Men der er også kommet en række fordele eller nye ting i forhold til med policies og administrative templates og så videre i Intune, men det er noget, Microsoft de arbejder rigtig, rigtig, rigtig hårdt på. Men teste, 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 og så prøv at se, om det ikke virker for jer, fordi det er virkelig en lækker ting, når man kommer så langt. Godt. Der er sådan nogle forskellige. Jeg skal nok dele de her slides. Jeg finder lige ud af et eller andet sammen med Peter, så kan I selv læse videre. Der var som sagt en del slide her, så jeg når ikke at komme igennem det hele på 20 minutter.